Hej alle sammen. I dag jeg er i den samme kælder, som jeg var i går. I dag jeg kigger bare rundt. Okay, ikke noget for nu. Nu går jeg tilbage. Vent. Den var ikke der før. Den var lige der. Den var heller ikke der. Den var herinde. Og hvornår kom de to? Hvad er det, der sker? Oh my god, jeg forstår. Nej. Hvad er det, der skete her? Hvorfor er alle stolene her? Det var underligt. Når jeg kom ind, det var ikke sådan. Oh my god! Oh my god! Oh my god! Oh my god! Det er den! Oh my god! Okay. Hvad er det, der sker? Jeg tror, der spøgelser her. Men der skete ikke de der underlige aktiviteter sidste gang. Der var kun ham, der uhyre. Det er sgu... Oh my god! Oh my god! Oh my god! Oh my god! Døren er lige ved den rund. Lige derovre. Det er den eneste vej ud. Hvordan er det, jeg kommer ud nu? Okay, jeg prøver at åbne lysen. Oh my god. Nå, okay. Det virker. Jeg skal virkelig ud herfra nu. Jeg har... Husk at like og subscribe. Og vi ses!